doodla doodla bada bada doo doo. Hey! Er det dig, der har fældet det her træ? Nej. Hvem var det? Hvad er det? Nej. Jeg tror, det var ham der. Forsvind! Forføj dig øjeblikkeligt! Tag din økse og skrub af! Og hvem er du? Hvad? Jeg er da Lorax. Jeg er skovens beskytter. Jeg er træernes stemme. Vil du fortælle mig, at du ikke lige så mig komme ud af den stup på magisk vis? Mens det lynede og tordnede og sådan? Så du ikke noget af det? Nej, men det lyder fantastisk. Kunne du gøre det igen? Jeg kunne godt vise dig det. Men det er ikke sådan, det fungerer. Okay, så det er bare noget, du finder på. Jeg ved da godt, hvad du vil have. Jeg har en af de her. Til den sødeste lille fyr, jeg nogensinde har set. Gumle, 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 gumle. Hvor våger du? Hit med den! Jeg agter at spise den, men jeg er dybt krænket over den. Wow! Hvad er du? Hey, skægabe! Gider du godt holde op? Hvad er du gang i, mand? Du er ikke velkommen her, bønnesdage. Bare hiv dem op, så bakker jeg dem igen. Jeg kan blive ved hele dag. Så stopper du. Stop det. Så du vil stå løs på en af naturens uskyldige skabninger. Hvad? Nej, jeg vil da aldrig slå den lille fyr. Det er noget andet med dig. Jeg vil med glæde banke dig og dit overskæg langt ned i jorden. Betragt den onde fremmede og hans voldelige fremfærd. Du skulle skamme dig. Jeg er målløs.